gennemløb. Julien har besluttet, at det er på trods af en virkelig smule buskrare i Damsparkkirken i dag, kan efterlade banen noget opkørt til anden gennemløb. Manuel Freisch fra Schweiz inden for forlige anden. Gino Caviezel fra Schweiz. 22 efter første gennemløb. Også en interessant herre, som jeg er helt sikker på, at vi får lov til at se meget mere. 5900 vil efter på første mellemtid. Og se så her, så er han også gevaldigt presset i Freja-Fold-passagen. Det er en god linje her i langporten. For Gino Caviezel kommer dog stadig til at koste.